Jeg hedder Lone Drosher Nielsen, og jeg er leder her på Nyarramanting Orangutang Rehabiliteringscenter, som ligger inde på midten af Borneo. Alle de orangutanger, I ser her bag os, de er alle sammen modeløse. Og det, vi prøver på her på centret, det er at give dem en opvækst, således at de kan blive sat tilbage i naturen igen. Grunden til, at vi har alle de her modeløse orangutanger på centret, er simpelthen fordi, at regnskoven den forsvinder med utrolig hast i øjeblikket. Det er enten til palmeolieplantage eller til andet formål. Det skaber en stor konflikt, at orangutanger så kommer ud i områder, hvor der bor mennesker, og de slår meget ofte moren ihjel og tager ungen til fangeskab. Det vi gør her er simpelthen at ruste de her små moderløse unger til at komme tilbage og leve et frit liv i naturen igen. Samtidig med, at vi også prøver på at redde regnskov, og vi genplanter også skov, som er blevet fældet. Du kan være med til at støtte arbejdet her på projektet ved for eksempel at adoptere en af vores små orangutanger her, og dermed hjælpe dem tilbage til et frit liv i naturen.